Hej, jeg hedder Michael. Jeg spiller på kromatisk mundharmonika, og jeg vil lave en sjov sammenligning i dag. Sammenligningen er en billig mundharmonika og en, der er noget dyrere. Den billige, den er meget billig, faktisk. Det er noget af det billigste, man har. Det er en Thomann. Fra den tyske musikforhandler nede i, ja, nede i Tyskland. Den har 10 huller, og den koster under 200 kroner, og den er formentlig lavet i Kina. Til sammenligning har vi noget tysk kram. Det er en Seydel Symphony Grand Chromatic. En nyudviklet harmonika. Den er noget dyrere, som jeg sagde. Prisen ligger på over 5.000 kroner. Jeg spiller det samme musikstykke på dem begge to. Og så kan I jo selv bedømme det. Jeg sætter lige lidt en lille smule rumklang på. Vi haster videre.
kunne høre forskel. Det håber jeg.